Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag der skal vi simpelthen spille Brawl Stars. Og jeg skal lige have det her. Jeg tænker bare, synes I, at vi skal, eller jeg skal spille solo eller duo? Jeg tænker lige, vi tager et solo. I kan også hoppe ind og se nogle andre videoer. Og nu er det måske en lille Oh yeah, just keep buying. Så nu skal vi bare lige dræbe alle, og så skal vi lige vinde her game. Ka-ting! Jeg synes det ikke helt godt. It's a bling thing. Bling, bling. Free coins. Det der lige Hey, ka-ting! Jeg har købt havhus. It's a bling thing. Guys, der var en Edgar med i game. Okay. Det er særlig god der. Free coins. Sweet smell of success. Winner, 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 winner. Der vandt jeg. Super Rick. Det er ikke særlig godt. Og vi har også fået herinde. Legendary. En legendary. What? Jeg har aldrig fået legendary på sådan en der. Var det sindssygt? Ja, okay, det er ret sindssygt. Det er faktisk sindssygt. Skal vi se, om jeg kan få noget. Sparkle and style, tiny but fearless, and known for their guile. Small hitbox, Shujigo, and Jeg kunne Silver ikke nøgle dem her. using chaos and Der er ikke nogen, der tager mess en up nøgle. your game. Dragons and Jo, hende der. Sugar and spice. Jeg har så lige unlukket hende der. Hende der. Og I må lige skrive ned i kommentarerne, eller om det var godt eller dårligt. Nu har jeg gjort det. Jeg kan ikke lade det. Nu skal vi så tage til game. Og This ain't my first jeg vil se rodeo. mine brawlers. Jeg tænker, jeg lige skal... Jeg har alle de her. Eller jeg har faktisk ikke engang så mange. Og vi spiller mine... Skriv lige ned i kommentaren, hvad hende der, jeg spiller med, hedder, fordi jeg aner det ikke. Skriv det ned i kommentaren. Come get it. Okay. Skal vi lige se, hvad hun kan. Well, I do Jeg this hørte, hun rare. skulle være god på lang afstand. Lang eller kort afstand. Der er sådan en ramme rigtig godt at skrive. Det må vi finde godt. Hvad er hendes super det er sådan en ting. Fedt. Jeg har ikke spillet Brawl Stars i dag. Jeg har ikke rigtig dræbt så mange, jeg er gået væk fra situationen og lade folk dræbe hinanden i stedet for.
Well, I do declare. Dragons, they fly in the sky. Lige lukke ind. One flutters gently on Okay, vi tager det. in the sky. They brought Og hvis I godt kan lide at se sådan nogle her videoer, Hot sugar and jeg gerne vil spice. se mere, fordi jeg kan lave meget. Og på det gamle Bronsters, altså det er et lille spil, man kan alle mulige Well, I do declare. godt download. Okay, jeg skal lige lukke. Lige lukke. Men jeg er i hvert fald vundet her. one flutters Okay, nu kan jeg godt mærke, nu lukker jeg. in the sky. They brought one is big, one is small. Nu tager jeg det med ro, og så lad folk dræbe hinanden indtil der. 3 tilbage. Jeg tager dem pludselig. Come get it. Nu går jeg bare rundt. Jeg kan godt gemme mig egentlig. Jeg gemmer mig bare. Ej, jeg går ind i den her. Okay, der er allerede nogen, der har taget deroppe i hjørnet deroppe. Der er 9 spillere tilbage, tror jeg. Og den der giftige røg, den begynder at sende sig ud. Så finder jeg lige en I kan godt se, hvis jeg stod derovre stadig, så ville jeg nok have været sådan. Okay, nu kommer der en, der er blevet så hun vil ikke engang hun ved det, hva'? Hun har aldrig spillet rundt. Okay, det vil også være pinligt, hvis jeg jeg tror måske, jeg skal lige have en anden brawler her. Jeg kan godt mærke, at jeg skal lige have en anden brawler. Open for business. Ham her er jeg rigtig god med, så jeg kan knap sige, at jeg vinder nu, fordi jeg vinder. Vi har 2 Edgars med. All sales are final. Der er en Edgar derovre. Everything is fine. Det koster ikke noget, og det vil betyde så meget for mig. That's coming out of your paycheck. Nej, hvor jeg er dårlig. Jeg lover, at jeg vinder det her game. Jeg lover det. Super rare. Ikke så godt. Super rare. Igen. Nu lover jeg, at jeg vinder. Jeg gør det. Jeg lover det. Dragons are mighty, they Vi er lidt gode med. Open for business. Open business. Should have read the terms and conditions. Here is your refund. I knew I could do it.
touch the merchandise! Det er rigtigt. Ding, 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 ding! Det er rigtigt, jeg. Meget hellere drikke jer. Should have read the terms and conditions! I knew I could do it! Hvad vinder i den her video? Coins! Meget XP. Jeg er med under ham der. Det var hende der. Hvem synes I, at jeg skal? Den tror jeg lige, jeg venter med. Jeg tænker lige at tage det sidste game. Og så tænker jeg, at vi skal finde ud af, om jeg får nok Try! til at You ændre buy! den der brawler. Everything is fine! Var jeg lidt sprøjlet? We're not closed! Vi skal tage et kig på min brawler og se, om jeg kan leve dem op. I could do Big this if guy I Max. wanted to. And coins! Bulletstorm! Watch out, here I Max come. nu. Easy. Oh yeah, turning up the boombox. Ikke mere. Come to Jack and get some snacky. There is no death, only a change of worlds. Time to hit him with the old 1-2! Come get it. Bless your heart. Det tænker jeg var alt for den her video. Husk at like og subscribe. Vi ses i næste video. Hej hej.